Skal du holde din drømmefest? Dejligt. Men inden du sætter dig til bords med gæster og champagne, er der selvfølgelig en del forberedelse. Her er mine 5 bedste bud på, hvad du skal overveje i forbindelse med planlægning. Det er en god idé fra starten at tage en beslutning om dit festbudget, så det hele ikke løber løbsk. Lav så en liste over dine udgifter, og så kan du allerede der sortere fra, hvis ikke det matcher budgettet. Det har betydning for budgettet, om du vælger at holde din fest på en restaurant med en fast menu, eller du vælger at holde det på et slot, i et forsamlingshus eller hjemme i haven, hvor du selv står for maden. Du skal gå op med dig selv, hvor stor indflydelse du vil have på maden. Du kan vælge det nemme koncept, hvor du får en fast menu, der bliver leveret og serveret, eller det lidt mere besværlige, hvor du selv laver maden ud fra dine egne ønsker. Vælger du den sidste løsning, så vil jeg dog anbefale, at du får nogen til at hjælpe med at servere på dagen, så du kan holde fri. Uanset om temaet for din fest er gala eller casual, så er det vigtigt, at du har gennemtænkt temaet. For eksempel så egner en havefest sig ikke til 10 cm høje stilethæle. Og det er heller ikke nemt at danse limbo i en galakjole, så sørg for, at der er en rød tråd gennem hele festen. Børn er hyggelige, men nogle gange er det rart med en ren voksenfest, så man rigtig kan slå sig løs. Gør det klart, om børn er velkommen, eller det er en ren voksenfest. Er det det sidste, så send invitationerne ud i god tid, så man har mulighed for at få børnepasning. Hvis du ønsker en god nattesøvn efter din fest, så er det fint, at gæsterne kan tage bilen hjem. Men skal der være abefest til den lyse morgen, så sørg for overnatningsmuligheder. Når du sørger for overnatning til dine gæster, så har I mulighed for at slå jer rigtig løs til festen. Samtidig betyder det også, at I kan få nogle gode timer sammen dagen efter. Har du lyst til at få mere inspiration til din fest, så klik ind på vores hjemmeside.